Før jeg ser den her video, vi er lige gang med at holde LAN-party. Før jeg ser den her video, så skal I lige vide, at til sidste video, FCK vinder 4. Og til sidste video, der kommer der valpe. Vi har fået, det siger ikke hvor mange valpe. Se det video. Hvad så, drenge og piger? Velkommen til endnu en video. I dag, der skal FCK nok spille, som I ved, siden at jeg vlogger. Ja. Og, men det er faktisk ikke det eneste, vi skal. Men vi skal også ned. Til at starte med her klokken 1, der skal vi hente mine fodboldboys. Altså, dem man spiller fodbold sammen med. Tre styks. Tobias, Markus og en, der hedder Anton. Mine tre boys. Og så skal vi i Fælledparken og spille fodbold mod to mænd, måske tre mænd, og så en af deres kærester og min mor. Så det bliver hyggeligt, og så bagefter så skal vi ind og se FCK og Isar Horsens. Og jeg tror, min tip på kampen bliver nok en 3'er til FCK. Vi snitter dem. Så ja, sammen med mine boys ind i parken. Så det er sådan en tradition, vi har hvert år. Men det bliver hyggeligt sammen med mine boys. 3 til FCK. Der er sgu også sol og det hele, mand. Åh, sindssygt, mand. Men det kan godt være, at det forestilles varme, men der er 17 grader. Det er også fint nok. Det skal ikke være alt for varmt, da vi skal spille fodbold. Husk det, drenge. Vi vinder over, jeg siger, mod de der mænd og kvinder, der siger, at vi vinder 11-8. Og jeg tror bare, at jeg finder mig enten i bilen, eller sådan, når det er, vi kommer ind. Vi skal mødes i FCK's Megastore. Og sådan i restaurant på sådan et hjørne. Så jeg tror bare, at vi finder mig enten i bilen eller den. Hvad så, dreng? Klar. Er I klar? Ja. Ja. Fuldt ud på. Jeg kan bare lige se dig. Bare lige se det her selfie. Ja, det er bare små. Jeg tror, det var Tobi. Ja. Tobi. Markus. Og Ente, han er derovre en lille en. Yes. Yeah. Så har vi sgu en par. Hvad så, drenge, er I klar? Ja, jeg sidder klar. Så du banker dig tæsk, mand. Til de voksne. Du får tæsk, Andreas. Hey, op, hvor bliver der snakket, hva'? Hvad så, Mads, får I tæsk? Åh, oh, hvem vandt over de voksne, var? Det gjorde vi. Vi vandt første kamp 10-4. Ikke andet? Jo. Og så vandt de voksne 4-1. Og så vandt vi her til sidst 5-4, hvor vi var bagud 4-3. Så vi vandt over de voksne 2-1 i alt i alt. Rigtig andet. Andet, jeg tager bare sådan nogle brumlede. Brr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 r
Du vil godt, du slettede den, ikke? FCK! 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 For helvede da! Der er ingen vestlinje til om kampen indtil videre, der er gået 30 sekunder. Ja, det er rigtig spændende. Ja. Erik Johansson er tilbage. Det er jo som dagligt. Den er lige gået i gang. Spillet et minut snart. FCK!
du bolden ud til ham, mand. Force FCK.
50, hvor står jubel op i det der krydser, Jon? Torsen, sprøjt til mål, så går vi til hjem. Jeg siger 2-1. Åh, drenge, vi har tændet! Skal vi have en popcorn? Ja, popcorn, det vil vi gerne. Altså. For helvede, mand. 3 til Horsen. Så er stavn 4-1. Lækker sejre. To sejre på en dag. Først står de i boksen. Ja, det er det, jeg vil lærke dig med. Drenge, så der kommer valpe. Drenge, der kommer valpe. 6, 7. Ej, jeg vil lige se. Ræb dig, mor. Nå. Lad os løbe ind, der skal komme, så gør jeg den skinning her. Nå. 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 Ræng, der er kommet valpe. Ej, hvor mærker jeg ikke eneste ved. Eller lige. Nå, Tobi, hvad er der lige kommet nu? Der er valpe. Der er 7, ikke? Jo. Der er 7 stykker spøjs. Nej, ikke nu. Kan jeg få det cute, ikke? Godt, at de ikke har gjort det min seng med i mors. Hvad så, Tobi? Vi er i gang med at spille fodbold herude. Anden, der lige går ind. Fordi der er kommet 8 valpe. Hun er lige født ind for 1 minut siden. Min mor lige stod kaldt. De er lidt deroppe. Rigtig, Tobi? Ja, det er rigtigt. Det er fucking ringende. Vi har fået 8 små fucking valpe. De er mega søde. De er sådan max en time gammel. Oh, what cute. Så er der kommet 8 små valpe. Otte små valpe. Dreng, der fucking kommer 9 valpe. Der er lige en, der kommer ud igen. Ja. Endte, tag nogle sko på. Nå, fuck det. Der er lige kommet 9 valpe. Ja. Fucking luks. Ej. Fuck, det er sindssygt. 9 valpe inden for en halvanden time. Mm. Sinds. Hvad så, drenge og piger? Tak, fordi I gik glade med på den her video. Det var det for den her gang. Vi ses. Hej.